Jeg går til YouTube-kanalen. Mit navn er Dan. I går også til kanalen. Her har vi Nordjysk Kæmpen, og så er de nye lind til Skagen. Og her har vi Nordjysk Kæmpen, og så er de nye lind nummer 7 til Skagen. Og det var Nordjysk Kæmpen, og så er de nye lind nummer 7 til Skagen. Og mit navn, det var selvfølgelig Dan Hegårds togkanal her fra Frederikshavn Station over 2018. Ellers så siger jeg bare, at vi ses i næste video, og husk at give videoet et dobbelt like. Ellers så ses vi bare i næste video her fra Frederikshavn Station over 2018. Mit navn er Dan Hegårds togkanal.